Yes, god aften. Så har jeg lige set TV-avisen. Jeg skal lave en video på engelsk om lidt. Om Olsen Steam Engines. Jeg kunne begynde at bygge min egen dampmaskine, eller en på dansk. Lige lukke den ned. Så jeg skal også lukke. Luk det ned, men der er alle de der reklamer. Man kan ikke gøre noget, så det bliver ved med at afspille. Jeg vil godt lige at lukke ned, fordi jeg er ved at se en video. Jamen, det er de der, men jeg kan ikke lukke det ned, der står videoen afspilles efter videoen. Men det er en John Winter på bedre tider video, fordi min YouTube-penge kommer om 2 dage fredag morgen og sådan noget. Nu kan jeg lukke. Så nu gider jeg ikke klikke på mere, for det sker hver gang. Det tager sådan en halv minut hver gang, jo. Så jeg skulle bare lukke den der ned, og så poppede den op. Skal lige gøre klar til at lave den der engelske video nu, hvor jeg fortæller om Olsen Steam Engines. Der er noget, der hedder Jensen. Jensen Steam Engines, men det er faktisk en dansker. Det hedder Tom Jensen i starten af 1900-tallet, da der begyndte at bygge dampmaskiner. Det bygges stadig, hans søn bygger nu. Så i USA jo, så det er sådan noget, kunne man jo besøge. Så. Men jeg har min shopkredit har jeg nedsat tiden, min betalingsperiode har jeg nedsat få måneder igen, sådan at der kommer, det jeg har jo 20.000 kroner på den shopkredit jo. Det er så den, jeg har brugt til at betale på min, min ene kasse, det blev over 2 år, om det er trukket. Der ligger noget papir der på min postkasse, som jeg ikke lige fylder, fordi jeg ikke får tømt det nu. Og der ligger en vejledning om, hvordan man søger om den der varmesæk, plus der ligger nogle brev og sådan noget, så jeg ikke rodet lige med det. Jeg har søgt om den der varmesæk på 6.000 kroner, jeg er sådan set nok godkendt til den jo, så de penge kommer en gang til sommer måske. Så, men jeg har så brugt 2.500 nu på min... på min opsparing, så der var altså ikke så meget, der var altså kun 7.000 kroner, så jeg har nærmest under 4.500 nu, så der er ikke sådan så meget opsparing tilbage, så der skal altså mindst 1.500 kroner tilbage her på fredag, så jeg ryger op på 6.000 kroner, så jeg har lidt større beløb, jo. Så min YouTube-penge er jo sådan set, der jeg brugte, jo. Så jeg hævet min, og så skal jeg fjerne de der breve, jeg lige har taget nu. Skal jeg lige lægge dem et andet sted. Nej, det er den der økonomiske plan, jeg lavede. Har jeg jo ikke for klog på alt det der, men det har jo forordnet de ting, jeg. Altså, jeg har jo 3.000 kroner ekstra på 1. juni, men det har jeg så kun, hvis jeg bor her, jo. Altså, min shoppekreditafdrag, det er så blevet ændret. Fra min, til min lønkonto. Nu bliver jeg trukket på min lønkonto. Jeg har så puttet mit kreditkort, jeg har på min lønkonto, er brugt betaling med den gamle der, mit Mastercard til min kassekredit. Den er jeg stadigvæk på. Jeg kan godt skifte tilbage den. Så det kunne så set være meget godt, at for eksempel, at der bliver et enkelt afdrag til min kassekredit. Jamen så er der jo så 2.000 kroner der eller sådan noget. Til april måned, så kan jeg jo skifte tilbage. Det skal jeg så bare gøre. Så min procentsatsen på min kasse, begge min kassekredit er hævet 0,5% på den ene af måneden og 2% på den anden, men det er så først for 1. maj. Så men nu har jeg altså ikke 2.000 kroner her til april måned, fordi nu bliver jeg altså trukket 1.300 kroner af min lønkonto der, så, men der er jo nogle penge på endnu, der står jo stadig 4.500. Så må jeg ikke bruge flere penge, så jeg kan ikke gøre. Så nu fik jeg lyst til, at jeg kan ikke købe en dampmaskine til 1.500 kroner nu her i weekenden, så for det så går med, altså min kassekredit går, eller min opsparing går for meget ned. Så jeg er nødt til at vente nu, jeg er nødt til lige at nøjes med, hvad jeg har her nu. Og det er også rigtigt, for eksempel den er 50 år gammel, jeg skal ikke købe nogen, jeg var heldig, den her var rimelig stand, den er en fin stand af alderen, den er altså 50 år gammel den her. Så det bliver altså lavet stadigvæk, det er en, der hedder Wilesco.
We Let Go, det er 16, den her blev lavet stadig her i år 2023. Så jeg kunne sagtens købe en, der var på 2010 jo. Så jeg skulle ikke købe en fra 1972 eller sådan noget, der er over 50 år gamle. Så jeg skal også lige spørge dem, hvor gamle de er. Så jeg har så været heldig med den her. Den er en gammel, men sådan meget velholdt. Den virker fint. Den er blevet smurt, og den er ikke helt ulækker. Den er blevet sådan en gammel en, der er blevet passet på. Så jeg købte den her. Den er så givet 800 kroner for den her. De er altså ikke billige. Den koster så også 3.000 på ny eller sådan noget. Den har givet 900 kroner på den her. Så de er altså ikke billige. Så jeg har brugt 500 kroner til vand og sprittabletter, som ikke er kommet nu. Så har jeg engang fået tjekket min e-mail nu, fordi det, når jeg laver video på den måde her, så er det ude i lang køre, for man vågner om morgenen søvndrukken, så man vælter i seng igen kl. 12 midnat. Eller kl. 1 om natten, og det kan jeg så heller ikke gøre. Jeg er en gammel mand, så jeg kan ikke blive ved med at gøre det her. Så har jeg også tænkt mig fra i morgen, jeg vil lige slappe af til mandag morgen. Så jeg skal ikke lave 100 videoer fra på torsdag morgen til mandag morgen. Jeg skal ikke lave 100 videoer. Sidde der på 10 timer og sidde og klikke med min mus og sådan. Så jeg har hævet min... mit afdrag til den shopkredit har hævet lidt. Fordi det, den her koster snart over 1000, sådan en 5000. Sådan en 5 tetrabyte her, den koster altså snart 1000, lidt over 1000 kroner med fragt. Og vi har altså stadig den der inflation nu, så der skal altså være over 1100 kroner mit afdrag hver måned. Så jeg kan købe sådan en der plus lidt små penge tilbage til noget cola og sådan. Så det, den er allerede snart, der er under 2000 GB tilbage nu. Det går sygt hurtigt, fordi jeg laver så mange videoer. Det er nemmest hver anden måned, jeg skal købe sådan en der på 5000 GB. En normal YouTuber, der laver 10 GB video hver uge. Han vil kunne have sådan en der hele resten af hans liv. Jo, jeg bruger sådan en der på nærmest halvanden måned. Nej, en almindelig YouTuber, men video fylder. En video på 20 minutter fylder 4 GB, så du laver 20 minutter video om ugen, så det er jo så kun 4 GB om ugen, så 100 uger er jo kun 400 GB. 1000 uger er jo så 4000 GB. Jeg ved ikke, hvor mange 1000 uger er, det er jo så mange år, man ikke laver mange 1000 uger. 1000 uger divideret med 52. Nej, det kan være regnet. Det er jo så 10 år, ja. Det er jo så 20 år. Altså 52 uger om året gange 10, jo. Det er så... Jamen, der er så normalt YouTuber, der laver sådan... Det er jo så, der er 20 år til sådan en YouTuber. Jeg skal bare en sådan harddisk hver 20 år. Jeg skal så bruge en hver anden måned. Så nej, der er 520 uger på 10 år. Så er der så 1040 uger på... på 10 på 20 år. 1040 gange 4, det er 4080. Så der er 4500 GB, så er der lidt ekstra, der er sikkert til 20 år. De der kendte andre YouTubere der, de laver 4-5 GB video hver uge der. I snit jo nogle af dem, de laver, udgiver jo kun video nærmest en gang om måneden. Så. De laver sådan en video der på 10-15 minutter, en gang om ugen måske. Det er jo kun 2-3 GB, jo. Så. Så, men... har sådan noget super lækkert rugbrød, jeg skal spise i aften. Jeg købte for lige sådan en økologisk hjemmebagt rugbrød, fordi det er 19 kroner, så det smager super godt. Så jeg skal lave den der engelske video. Men der er ikke andet for at få min YouTube penge på fredag, så gennem 1500, så min
opsparing kommer lidt op, og så må jeg komme igen sidste måned, og så få betalt mine regninger 3. april. Så må jeg så bare fortsætte derfra.